Det er det klip. Er sponsoreret. Her var det. Kasper, 0-0 herover. Hvis det var svært, hvordan synes du, vi løste det, vi kom op ud fra i dag? Jamen, jeg synes, vi kommer rigtig skidt afsted. Jeg synes, vi spiller passivt og spiller meget tilbage og mister bolde, hvor vi er på vej frem. Og det bliver lidt på Sønderjyskes præmisser i starten. Vi får os ikke spillet ud, og når vi har bolden, så smider vi den væk. Og en urolig og lidt dårlig start. Jeg synes, vi sådan i løbet af første halvleg får det lidt stabiliseret. Anden halvleg meget bedre. Meget bedre kontrol. Vi giver stort set ingenting væk. Så på det defensive, at vi spiller med TK som højre bak, jeg tror første gang i rigtig, rigtig lang tid, som han løser godt. Vi har fået vores anfører ud og endnu en midtstopper, en Victor Tranberg, som kommer ind og spiller rigtig stærkt. Så et nyt forsvar, der holder nullet mod Sønderjyske herover er ikke så tosset. Det er lang tid siden, vi har holdt nullet, så stabil defensiv præstation i anden halvleg. Men mangler vinkler og idéer og lidt... at vi spiller for meget lige ud, og sådan samtidig bevægelser, der ikke lykkes, og lidt dårlige beslutninger, og sådan, vi mangler noget kvalitet på den sidste del af spillet, for at vi kan skabe nogle flere chancer, som kan afgøre det til vores fordel. Vi har et par enkelte store chancer, som kunne have givet os sejren, men altså et point herover på nuværende tidspunkt er ikke så tosset, isoleret set. Vi vil meget gerne have haft de tre, men isoleret set er det okay. Jeg mener ikke, det er den her kamp, vi skal se tilbage på det her halve år og sige, at det er her, vi smed pointene. Det kan jeg gøre på nogle andre kampe, og i mange sådan døende minutter, vi har smidt nogle point. Så vi står jo med en følelse af, at vi har lige underkanten af, hvad vi kunne have haft, men også at vi har en følelse af, at de her unge knægte, de har fået en masse erfaring, og at vi har betalt nogle lærepenge, og de her gutter har virkelig arbejdet hårdt for at få de her point, vi har. Og jeg synes, der er stor kredit og ros til alle gutterne og staben omkring, og hele klubben, om at vi kan spille med Europas yngste mandskab. Vi har en strategi, og vi gør, hvad vi siger, og vi siger, hvad vi gør. Og det kan man godt være stolt af, og jeg synes, alle omkring klubben skal være stolte af de her unge knægte og den måde, der bliver arbejdet på hver dag. Jeg ved, du altid er nede og takke fansene, men også i dag, der kommer en håndfuld eller lidt flere faktisk over. Hvad betyder det, at de tager turen til Sønderjylland den her fredag aften, hvor det regner, og jeg ved ikke hvad? Jamen, det er super, super fedt, og jeg kan ikke takke det nok, og vi ønsker, at der kommer flere og flere med på det her, fordi vi har brug for det, og det er federe for fansen, at der er flere. Det er federe for os, at de er der, så stor, stor cadeau til de her mennesker, der har taget turen. Så ja, jeg kan kun sige tak for opbakningen, og vi kunne høre det, og det betyder meget for os. Så stor tak herfra, og jeg håber, vi kan gøre, hvad vi kan, for at I bliver flere, og jeg håber meget på, at vi kan blive endnu flere i det nye år.